Herrens år med vor Guds velbehag. Emnet for dette foredrag eller causeri er kirkeåret med jul, påske og pinse, med forberedelsestider, festtider og almindelige tider. Alle kender vel de ord, der er sat som overskrift Herrens år med vor Guds velbehag. De er hentet fra det 4. og sidste vers af Grundtvigs salme til adventstiden. Vær velkommen Herrens år. Alle kan sikkert også sige næste linje af verset Herrens år med vor Guds velbehag. Nu bringer os glæde hver Herrens dag. Hele den korte og enkle salme giver os et syn på kirkeåret gennem de 3 ord: jule, nat, påske, morgen, pinse, dag. Vi bevæger os fra nat til morgen og videre til dag og oplever, at lyset tager til. Julenat, der vor Herre blev født, der tændte sig lyset i mørkets skød. Vi fornemmer et lille lys i et stort mørke. Men på opstandelsens dag er det lys vokset, så det bliver til en ny morgen over den gamle jord. Og 50 dage efter den morgen er det blevet til højlys dag. Som vi kender det fra Grundtvigs store pinsesalme, i al sin glans nu stråler solen. Kirkeåret lader Guds lys skinne ind i alt mørke omkring os og i os, og Herrens år med vor Guds velbehag nu bringer os glæde hver Herrens dag. Som da englen Gabriel kom til Jomfru Maria og sagde, hvad man desværre ikke kan se i den danske oversættelse, glæd dig, og lidt senere, frygt ikke. Sådan lød det også til hyrderne, da Jesus var født, frygt ikke, se jeg forkynder jer en stor glæde, som skal være for hele folket. Og englene sang om fred til mennesker med Guds velbehag. Herrens år med vor Guds velbehag nu bringer os glæde hver Herrens dag. Vi skal vende tilbage til Grundtvig, både undervejs og til sidst. Det er næppe muligt at leve i et land som Danmark, uden at bemærke, at der er noget, der hedder jul og påske. Hvis ikke for andet, så fordi der er noget, der hedder juleferie og påskeferie. På samme måde er det heller ikke let at leve her i landet i dag, uden at opdage, at muslimerne har en faste måned, der hedder Ramadan, og slutter med en fest, der hedder Eid. De ord kendte vi ikke, da jeg gik i skoler til præst, og jeg har lidt svært ved at se, at vores kultur er blevet rigere af, at vi er kommet til at kende de ord og det, de betegner. Men ved man om jul og påske, er det jo ikke sikkert, at man ved, hvad disse festers kirkelige og kristelige indhold er. Pinse tør jeg slet ikke nævne i denne sammenhæng. Lever vi derimod med kirkens år, oplever vi både, hvordan det kaster lys ind over vort liv, og hvordan det fletter sig sammen med årets gang i naturen. Når efteråret melder sig med blæst og regn, og dagene bliver kortere, mørkere og koldere, ved vi, at Allehelgen kommer og løfter vort blik mod himmelsk og evig herlighed. Og når vi kommer lidt længere frem, og de første tegn på vinter melder sig, bryder adventstiden ind med sine store løfter om en helt ny tid, der skal komme i Guds time. Julen oplever vi som vinterens varme hjerte, der kommer med solværv for hjerterne bange, og midt i den kolde vinter, midt i den mørke nat, bryder lyset ind.
Og når vi så kommer ud af julens højtidsdage og helligtrekongers-ugen, mærker vi, at dagene allerede er blevet lidt lysere og lidt længere, men måske også lidt koldere. Ikke så længe efter bryder vintergækker, krokus og de andre tidlige blomster frem og ledsager os ind i Septuagesima-tiden og fastetiden. Påske falder jo sammen med forårsjævndøgnet. Nu bliver dagene igen længere end nætterne og lysere, og måske endda lunere. Og hvis ikke til påske, så i hvert fald i påsketiden kommer foråret, fuglene synger, og alting grønnes i de uger, der fra gammel tid kaldes kimetiden. Og det føles så rigtigt, at den ortodokse tradition kalder den uge, der begynder med påskedag, for den lyse uge. Pinse hører sammen med den tidlige sommer, og de første søndage efter Trinitatis med højsommeren, og så de midterste søndage efter Trinitatis falder sammen med høsten, i hvert fald herude på landet, hvor høsten er noget, der foregår lige rundt om os. Og så kommer efteråret igen, og i takt med, at det igen bliver mørkere og koldere, åbner de sidste søndage efter Trinitatis de store udsigter til en evig sommer hos vor Gud i paradis. Det er jo ikke kun i vor bevidsthed, at kirkeårets tider væves sammen med årets gang i naturen. Det er også i mange af vores salmer, sådan at især de 3 store højtiders indhold knyttes sammen med det, der sker i naturen. Kristus bliver født som verdens lys midt i den mørke vinter. Han står op fra de døde ved samme kraft, der vækker naturen til nyt liv. Og Helligånden opliver og opvarmer kirken og troen, ganske som sommerdagene opvarmer og opliver alt det skabte. Vi er jo så vant til den sammenkædning. Jeg kom til at tænke på, hvordan man har det med den slags på den sydlige halvkugle, og spurgte en ven, der er præst i Australien, Father Michael Bowie, om de kender til den slags i deres oplevelse af kirkeåret og i deres salmer. I sit svar på mit spørgsmål nævner han, at der i den engelske kirke næppe er mange salmer i brug, der forholder sig til årstiderne. Det er der derfor heller ikke i den anglikanske kirke i Australien. Men i England kender man selvfølgelig en vis sammenkædning af højtider og årstider, og Father Michael fortæller, at da han voksede op i Australien, fandt han, at disse sammenkædninger var vanskelige at forholde sig til. Han fik først en bedre forståelse af det, da han var flyttet til England, hvor jeg lærte ham at kende, da han var præst i London. Jeg havde nævnt, at jeg kendte den engelske julesalme In the Bleak Midwinter. Bleak betyder kold eller forblæst, men kan også betyde trist eller trøstesløs. Altså i den kolde, forblæste, triste, trøstesløse midvinter. Og så fortsætter salmen med at nævne den isnende vind, jorden, der er som jern, vandet, der er som sten, og sneen, der falder sne på sne. Father Michael fortæller, at det tidligere var almindeligt, at denne salme blev sunget ved kvælende varme australske midnatsmesser, men at den nu ikke længere er i liturgisk brug, men nok kan forekomme ved carol services, den slags vi kalder de 9 læsninger, fordi ordene er smukke, og på grund af de melodier og korsatser, der findes til salmen. Videre fortæller Father Michael, at der i 1960'erne blev gjort prisværdige forsøg på at skrive Christmas carols, julesange, julesalmer, der knyttede sig til årstiderne, som de former sig i Australien. Nogle af dem var ganske gode og blev brugt i et par årtier, men er vist allerede gået af brug igen. I den seneste australske salmebog er der kun en af dem med,
Første vers lyder: The north wind is tossing the leaves, the red dust is over the town, the sparrows are under the eaves, and the grass in the paddock is brown, as we lift up our voices and sing to the Christ child, the heavenly King. Det er det vers. Og det andet vers, som salmen består af, lyder i min meget simple oversættelse: Nordenvinden rykker i bladene, det røde støv er over byen, spurvene er under tagskægget, og græsset i folden er brunt, mens vi løfter vores stemmer og synger for Kristus barnet, den himmelske konge. Træbregnerne svejer i grønne kløfter, den kølige strøm flyder lydløst forbi. Glædesklokkerne hilser dagen, og deres klang fylder himlen, mens vi løfter vores stemmer og synger for Kristus barnet, den himmelske konge. Vi kunne måske nok synge med på sådan en salme ved en julenatsmesse på den sydlige halvkugle, men vi undgår jo ikke at bemærke, at sådan en salme ikke kan tale om, at Kristus fødes som verdens lys midt i den mørke vinter. Det er ikke min hensigt ved denne lejlighed at gå ind på kirkeårets store og spændende historie. Kun vil jeg nævne, at påsken uden tvivl er den ældste del af kirkeåret, og at det måske ikke er så meget ved siden af at fejre Jesu fødsel den 25. december, som det ofte bliver påstået i avisartikler ved juletid. Det er heller ikke min hensigt at gå ind på det historiske omkring, hvordan kirkeåret er blevet opfattet i tidernes løb, skønt det i virkeligheden også er en stor og spændende historie. Men jeg vil prøve at vise, hvordan man kan se kirkeåret på to forskellige måder. Det har jeg lært af præsten og liturgiforskeren Dr. Theol Pius Pasch. Han blev født i Mähren i det nuværende Tjekkiet i 1884 og døde som augustinerkorherre i klosteret Kloster Neuburg nord for Wien i 1954. Det var den nu afdøde provst Erik P. Alshauge, der i begyndelsen af 1980'erne henledte min opmærksomhed på Pius Pasch's værk i 3 bind, Das Jahr des Heiles, frelsens år, der udkom i flere udgaver og mange oplag, første gang i 1923. Disse 3 bind bringer en meget omfattende forklaring og kommentar til den romersk-katolske kirkes liturgi, som den var før alle forandringerne begyndte fra omkring 1950. Derfor kan dette værk også meget let bruges som forklaring og kommentar til søn- og helligdagenes gudstjenester efter den danske alterbog, og dermed som nøgle til forståelse af kirkeåret, som vi kender det. Pius Pasch taler om det historiske og det sakramentale kirkeår. Og det er disse to forskellige måder at se kirkeåret på, jeg gerne vil udfolde lidt nærmere. Men lad det være sagt straks, jeg prøver ikke på at gengive Pius Pasch's tanker, men den forståelse, hans tanker har givet mig gennem omkring 40 år. Det historiske kirkeår, det er kirkeåret, som det hvert år på ny fremstiller frelsens historie med julen som et centrum og påskepinse som et andet. Om julen fejrer vi Jesu fødsel den 25. december. 9 måneder før fejrer vi hans undfangelse på Marie Bebudelsesdag den 25. marts. 8 dage efter den 25. december fejrer vi hans omskærelse og navngivning den 1. januar, for en dreng skulle omskæres 8 dage gammel. 40 dage efter juledag fejrer vi hans fremstilling i templet i Jerusalem den dag, vi kalder køndelmisse, den 2. februar,
for en dreng skulle fremstilles i templet 40 dage gammel. Evangelisten Lukas oplyser, at jomfru Maria undfangede Jesus, da hendes slægtning Elisabeth var i den 6. af de måneder, hun ventede sin søn Johannes Døber. Derfor fejres hans fødselsdag et halvt år før Jesu fødselsdag, Sankt Hans dag, den 24. juni. På samme måde med forløbet omkring påske, Kristi himmelfart og pinse. En lille uges tid før den jødiske påske red Jesus ind i Jerusalem, som vi fejrer det palmesøndag. Skærtorsdag, langfredag, påske lørdag og påskedag kredser hver for sig om begivenheder, som ifølge evangelierne skete i løbet af netop 4 dage omkring den jødiske påske. Evangelisten Johannes fortæller, hvad der skete om aftenen den første dag i ugen, den dag kvinderne var kommet til graven og havde fået besked om, at Jesus var opstået. At Jesus der kom til sine disciple, mens de holdt sig inde bag lukkede døre af frygt for jøderne. Og så kom han igen 8 dage efter. Og derfor hører vi det evangeliestykke på første søndag efter påske, som måske bedre kunne kaldes anden søndag i påsketiden. I Apostlenes Gerninger fortæller Lukas, at Jesus efter sin lidelse og død viste sig for sine disciple i 40 dage. Derfor fejrer vi hans himmelfart 40 dage efter påskedag. 10 dage derefter er det pinse, fordi den jødiske pinse altid faldt 7 uger, altså omtrent 50 dage efter påske. Ordet pinse er en fordanskning af det græske pentekoste, der netop betyder 50. Forud for påsken går den 40 dage lange fastetid, 40 dage, fordi Jesus før sin offentlige fremtræden fastede i ørkenen i 40 døgn. Endnu et lille historisk forløb spejles i kirkeåret i de ortodokse kirker, i den romersk-katolske kirke og i de mere højkirkelige dele af den engelske kirke et Jomfru Maria forløb med hendes undfangelse den 8. september og hendes fødsel 9 måneder efter den 8. september. Når kirkeåret anskues på denne måde, bliver adventstiden et billede af hele tiden før Kristi fødsel, selvom teksterne til adventstidens søndagsgudstjenester ikke peger i den retning. Men det gør måske med lidt god vilje læsningerne fra profeten Esajas i adventstidens tidebønner. Selve tanken om adventstiden som et billede af hele tiden før Kristi fødsel kender vi fra norske Jonas Lies sang Ind under jul, hvor er det trist, hvor han skriver om, hvordan året ind under jul er fattigt på sol og glans, ligger og syner på sneens lagen, fryser og føler dets kraft er omme. Og så fortsætter sangen. Sådan stred verden en vinterhår, længtes med soltrang i hjertegrunden. Stred med en vinter på 1000 år, tænkte, den skulle til våren vunden. Men da den følte dens kraft var omme, der først lod Herren sin sol nedkomme, der først kom jul. Tilsvarende, når kirkeåret anskues som en fremstilling af frelsens historie, bliver tiden efter pinse, Trinitatis-tiden, som vi ofte kalder den, et billede af hele tiden efter Kristi opstandelse og himmelfart og den første pinse, et billede af kirkens tid indtil Kristi komme i herlighed. Den forståelse bestyrkes, når man ser, hvilke tekster, der i tidens løb blev føjet til rækken af evangelietekster til søndagene efter pinse og Trinitatis. Alt tyder nemlig på, at denne række af evangelietekster
oprindeligt sluttede med det evangeliestykke, vi har i den gamle tekstrække 24. søndag efter Trinitatis, om helbredelsen af kvinden med blødninger og opvækkelsen af synagogeforstanderens datter. Den tekst lader det himmelske lys stråle ind over menneskers liv og tro. Netop når efteråret bringer mørke, og vi mærker, hvordan døden kaster tunge skygger ind over os. Men en gang imellem var der ikke tekster nok til alle søndagene ind til advent. Derfor tilføjede man nye tekster, især om de sidste tider og dommedag. Og med tiden blev en af den slags tekster mange steder gjort til fast tekst på kirkeårets sidste søndag. Sådan gik det også i den danske kirke med alterbogen af 1992. At disse tekster er blevet føjet til den oprindelige række, og at der er indført en fast sidste søndag i kirkeåret, kan jeg kun beklage. Nemlig i lyset af det, jeg om lidt vil prøve at fortælle om det sakramentale kirkeår. Men det er klart, at det historiske kirkeår er med til at holde erindringen om de store frelsesbegivenheder fast og gøre dem nærværende i stadig nye tider. Netop sådan skriver Monica Papasu om kirkeåret i sin store bog om den ortodokse kirkes univers, Diamantbroen fra 1995. Hun fortæller, at den ortodokse modtager sin kristendomsforståelse ved deltagelsen i kirken, og videre, at liturgien er det væsentligste middel til at udtrykke kirkens tro, føre ind i den, åbenbare den og vise den i dens fuldbyrdelse som Kristi gæstebud i hans rige. Og lidt senere, vort liv bliver modelleret af den rytme, der ligger i den liturgiske udfoldelse af dagene, ugerne, kirkeåret, i festernes følgen på hinanden og den faste, der går forud for dem. Man aner dog, at der bag disse ord også ligger en forståelse som den, vi om et øjeblik skal tale nærmere om. I tilknytning til den forståelse af kirkeåret, som vi nu har omtalt, tør vi nok knytte kirkeårets begivenheder sammen med den hellige nadver. Adventstiden siger til os, se, din konge kommer til dig. Det gør han i nadveren. Julen siger, himmerigs konge blandt os bor. Det gør han i nadveren. Hans legeme og blod i brødets og vinens skikkelser hviler på altret, som hans nyfødte krop hvilede i krybben. Påskens begivenheder, hvor Herres Jesu Kristi død og opstandelse, bliver nærværende, hver gang vi fejrer den hellige nadver, som om de skete første gang lige nu. Det samme gælder hans himmelfart, at han en gang for alle er gået ind i selve himlen for os, at han selv er gået ind i selve himlen for nu at træde frem for Guds ansigt til gavn for os. Og han tager os med i sin overgang fra verden til faderen, fra døden til livet. Endelig er hele nadverfejringen jo kun mulig i kraft af pinsen. Ved nadverbordet sker pinsens under igen og igen, at Gud Fader selv ved Helligånden for Jesu Kristi skyld samler sig et helligt folk, et kongeligt præsteskab. I kirkeårets løb bliver de store begivenheder i frelsens historie ikke bare mindet, forkyndt og bekendt, de bliver nærværende, og vi drages ind i dem. Dermed nærmer vi os det, vi skal tale om som det sakramentale kirkeår. Frelsens år, som Pius Pars kaldte sine bøger om kirkeåret, eller nådens år, som svenske Gunnar Rosendahl kaldte sine lignende bøger om kirkeåret.
Igen, jeg har ikke som mål at gengive Pius Paces tanker, men at give den forståelse videre, som hans tanker har givet mig gennem omkring 40 år. Vi skal begynde ved påske. For et menneskes kristenliv begynder ved dåben, der er at begraves med Kristus til døden og at opstå med ham til et helt nyt liv. I den tidlige kirke var påske derfor det foretrukne tidspunkt for menneskers dåb, og fastetiden var de voksne dåbskandidaters forberedelsestid. I fastetiden har hver eneste dag sine egne gudstjenestetekster, og flere af dem er valgt med forløbet af dåbskandidaternes forberedelse for øje. Det er også muligt at se teksterne til i hvert fald de 4 første af fastetidens søndag i det lys. Første søndag drejer det sig om forsagelsen af djævlen, anden søndag om bønnen, tredje søndag om modtagelsen af Guds ord og fjerde søndag om nadveren. Det er jo vigtige emner, når der skal undervises i kristendom. Men da de uger, vi nu kalder Septuagesima-tiden eller forfasten med søndagene Septuagesima, Sexagesima og Quinquagesima, som vi kalder fastelavnssøndag, fik deres særpræg, fik de også til opgave at give den første indføring i kristendom og bibelkundskab. Det blev nemlig skik fra søndag Septuagesima at begynde læsningen af Bibelen forfra med første Mosebog, skabelsens bog. Som i tilknytning til disse læsninger kommer fastetidens første dag, askeonsdag, og retter de gamle ord til hver enkelt. Husk, menneske, at du er støv, og til støvet skal du vende tilbage. De 3 forfaste søndages evangelier kan ses i denne sammenhæng. Lignelsen om arbejderne i vingården skildrer, hvordan Gud kalder mennesker ind i sit rige. Lignelsen om sædemanden skildrer, hvordan Gud er rundhåndet over for dem, han kalder på. Og beretningen om helbredelsen af den blinde ved Jericho belyser, hvordan Gud åbner menneskers øjne til at se Jesus som Guds søn og menneskers herre og frelser. Sådan kommer nåden og frelsen til os mennesker, og på den baggrund bliver påskens begivenhed overført på den enkelte ved dåben. I tiden mellem påske og pinse fortsætter indføringen i, hvad kristendom er, hvad den kristne tro er, og hvad livet i tro er. Det sker med stykker af Johannes evangeliets skildring af Jesus samtale med disciplene skærtorsdags aften. På denne baggrund kommer pinsen med vidnesbyrdet om Helligånden og hans kraft som et udtryk for, hvad der skaber tro og håb og kærlighed og bærer kristenlivet for den enkelte og for kirken som fællesskab. Dette udfoldes i løbet af de følgende mange uger. Ved søndagenes gudstjenester formes de kristne hver for sig og menigheden som helhed til kristenlivet gennem læsningerne af den hellige skrift og udlægningen af disse. Samtidig indøves både den enkelte og hele menigheden i lovsang og bøn og styrkes ved nadveren til det liv, der udspringer af dåben. Set i forlængelse af alt dette bliver adventstiden og juletiden i videste forstand tider, hvor vi forudgriber de sidste tider og saligheden i Guds rige. Jeg berørte dette i mit bidrag til landskonventet sidste år. Adventstiden møder os med et varselsråb, som allerede nævnt, se, din konge kommer, og forbereder os på, at himmel og jord skal forgå, men at netop da er Guds
rige nær. Julefesten er både en fest for, at Kristus er kommet, og for, at han kommer nu i nådens og frelsens tid, men giver os samtidig en forsmag på den salighed, der skal blive vor, når han kommer igen i herlighed, for at føre dem, der er hans, ind i faderens hus med de mange boliger, til jul i Himmelby. Hellig Tre Kongers festen, festen for Kristi herligheds åbenbarelse, viser os så, hvordan folkeslagene skal komme med deres rigdomme og samles i Guds rige, som de vise mænd fra Østerland kom til barn Jesus i stalden i Betlehem. Endelig kommer så køndelmisse, som et billede på forhånd af, hvordan Guds folket, som den gamle Simeon, skal tage Guds søn i favn. Et billede på forhånd af lammets bryllupsfest, hvor brudgom og brud kommer hinanden i møde og tager hinanden i favn. Ikke for ingenting begynder en af de gamle latinske sange til køndelmisse med ordene: Sion, smyk dit brudekammer, mød din konge og din Gud, og lidt senere: fryd dig, hans udvalgte brud. Det er det højdepunkt, kirkeåret, sakramentalt forstået, vil føre os frem til. Vi skal dog lige nævne, at Hellig Tre Kongers festen som fest for Kristi herligheds åbenbarelse også er en fest for Jesu dåb, der er et billede af vor dåb, det bad, hvor i vi bliver vasket rene til at være gæster ved lammets bryllupsfest. Og vi skal nævne, at Hellig Tre Kongers festen for det tredje er en fest for, hvordan Kristus gjorde vand til vin ved brylluppet i Kana, til vin, der er et billede forud af den vin, vi indbydes til at drikke ved lammets bryllupsfest, når alle ting fuldendes i Guds rige. Jeg gengav før nogle sætninger om kirkeåret af Monica Papasu og nævnte, at man bag hendes ord aner en forståelse, som den vi nu har talt nærmere om. Jeg vil trække lidt flere ord af Monica Papasu frem, ord, der bekræfter det, vi anede allerede før. Hun omtaler, hvordan det er at komme fra et land, der er helt præget af den ortodokse kirke, til et land, der ikke er det. Og hvordan man så opdager en verdsliggørelse af tiden og får en fornemmelse af, at tiden i selve den hektiske daglige udadvendthed i grunden er begyndt at stå stille og tømmes for mening. En falden tid, der lukker sig over sig selv, tung, uigennemsigtig og monoton. Derefter griber hun to store begreber i den ortodokse forståelse af tiden, fest og faste, og skriver så videre: faste og fest, sådan udfolder tiden sig som en overgang fra mørke til lys, fra anger til glæde, som en rejse ind i en forandret, fornyet tid. Kirkens liturgiske strøm betyder, at den tid, vi lever i, er en forløst tid, en ny tid, en sakramental tid, en orienteret tid. Det er den tid, der begynder med påskens begivenhed og udspringer af den. Det er påsken, der forvandler året til kirkeår, og således giver tiden selv en ny mening. Lidt senere omtaler hun kirkeårets forløb og især de store fester, og nævner så, at de alle sammen fortæller om frelsens mysterium og bringer os ind i det. Det sidste er jo netop det sakramentale,
kirkeåret ikke bare fortæller om frelsens mysterium, men bringer os ind i dette mysterium. Så kan det gå, som Ingemann så smukt og enkelt har udtrykt det, at livskongen løfter op med sig til livet sin børnevrimmel. Søndagene er jo i høj grad kirkeårets ryggrad. Det er søndagene, Grundtvig har i tanke med de ord, vi begyndte med, at Herrens år med vor Guds velbehag nu bringer os glæde hver Herrens dag. Fordi søndagene er så vigtige, vil jeg tillade mig at medtage lidt af, hvad Monica Papasso skriver om søndagen i ortodoks forståelse. Vi skulle nok kunne forstå søndagen på samme måde. Hun tager udgangspunkt i forholdet mellem langfredag, påskelørdag og påskedag, og ser de 3 dage i sammenhæng med den gamle fortælling om skabelsen på 6 dage, hvor Gud hvilede på den 7. dag. Med flere henvisninger til ortodoks liturgi og til ortodokse teologer skriver hun derefter blandt andet om langfredag som den 6. dag og påskelørdag som den 7. Kristi offer er skabergerningens kulmination. Med Kristi offer er skabelsen fuldbragt. Gravlæggelsen af den store hvile, tavsheden efter skabergerningens møje. Og lidt senere, opstandelsen, der følger efter den 7. dag, er ikke længere en dag blandt dagene, hverken ugens første eller sidste dag. Den er den 8. dag. Opstandelsen er ikke tid, men sejren over tiden. Tiden opslugt af evigheden. På den 8. dag er tidens og dødens porte sprængt, og evighedens porte åbnet. Disse ord minder om den ene af den danske alterbogs kollekter til påskedag, hvor det hedder, at Gud på denne dag lod sin enbårne søn nedkæmpe døden og åbne evighedens porte for os. Monica Papasso skriver videre om påskedag. Det er denne dag, dagen uden for kalenderne, uden for tiden, hinsides tiderne, som vi søndag efter søndag fejrer i liturgien. Den liturgiske søndag er altid den 8. dag, den vedvarende dag, dagen uden aften, og som ikke efterfølges af nogen dag. Evighed uden alder. Sol uden solnedgang. Og er der lidt senere om søndagen. Vi vender os mod det lys, vi ved er kommet. Mod det eskatologiske lys, vi allerede ser, og som gør os til lysets børn. Mon ikke dette må kunne kaldes et sakramentalt syn på søndagen. Vi kender lignende tanker fra i hvert fald en af Grundtvigs søndagssalmer, men han havde jo også en i sin samtid usædvanlig stor føling med den ortodokse kirke. Jeg tænker på salmen Søndag morgen fra de døde, hvor det blandt andet hedder: hver en søndags morgen røde bringer nu for døden bod, kalder underfuldt tilbage alle Herrens levedage, tusind tunget Herrens tale, da genfødes vidt om land. Og ikke mindst i det sidste vers: hver en søndag døden gyser, mørket skælver,
under jord. For med glans, da Kristus lyser, kæmpe røst har livets ord. Men lad os nu efter dette lille indskud om søndagens særpræg kort vende tilbage til tankerne om det historiske og det sakramentale kirkeår. Det er jo ikke et enten eller, så vi skulle vælge mellem det historiske og det sakramentale. Det må være et både og. Ja, måske kan man sige, at kun fordi kirkeåret fremstiller frelsens historie og gør de store begivenheder i den nærværende, kun derfor kan kirkeåret være sakramentalt, være et frelsens år, et nådens år, der bringer os ind i frelsens mysterium og fører os fremad mod lammets bryllupsfest i Guds rige. Der ligger virkelige historiske begivenheder bag det kirkeåret fremstiller. Det er disse begivenheder, kirkeåret gør nærværende, og derved er det sakramentalt. Hvis der ikke lå historiske begivenheder bag kirkeåret, ville højtider og søndage bare være en yndefuld afveksling i forhold til vores hverdage, men uden egentlig betydning for os, uden nogen nåde eller nogen frelse at gøre nærværende. Altså ikke enten eller, men både og. Jeg lovede, at vi til sidst skulle vende tilbage til Grundtvig. Det vil vi gøre nu, nemlig til en anden kirkeårssalme, Lov og tak og evig ære, salmebogens nummer 430. Den salme understreger sammenhængen mellem begivenhederne i frelsens historie og fejringen af dem i kirkeårets løb. Når det i første vers hedder, at hver en julekvæld har åbnet glædens væld, og at hver en påskemorgen har slukket hjertesorgen, betyder det selvfølgelig, at Jesu fødsel, som vi fejrer om julen, har åbnet glædens væld, og at hans opstandelse, som vi fejrer påskemorgen, har slukket hjertesorgen. På samme måde i det andet vers, der går Kristi himmelfart i et med, at han fremdeles vil være med sine små på denne jord. Og under første pinsedag, at de mange hørte Jesu apostle tale på deres eget sprog, går i et med, at Jesu røst endnu lyder på menneskers modersmål. Det tredje vers handler om de to højværdige sakramenter og understreger, hvordan vi ved dåben bliver bragt ind i frelsens mysterium af Jesu egne ord, og hvordan vi ved nadveren, igen ved Jesu egne ord, bliver ført fremad mod at få gang og sæde evigt i vor Herres glæde. Således møder vi her en forening af det historiske og det sakramentale i kirkeåret som helhed og hver enkelt søndag helligdag for sig. Og netop sådan kan vi tale om Herrens år med vor Guds velbehag og være sikre på, at det bringer os glæde hver Herrens